Mathias Bonde, velkommen til Kolding. Hvad er det for nogle følelser, du står på oven på det her skifte? Først og fremmest tak. Jamen, jeg er rigtig, rigtig glad og lettet, at tingene endelig faldt på plads. Jeg har set frem til det, at lige så snart jeg fandt ud af, at det var en mulighed. Så jeg er rigtig, rigtig glad og spændt på, hvad det næste stykke tid det har at byde på. Ja. Og du kommer fra Skive efter en fornem sæson. Hvad er det ved Kolding, der har lukket dig hertil? Jamen en af de ting, der især har betydet meget for mig, det er jo, at det er en klub, som ikke er bange for at udvise store ambitioner for fremtiden, og hvad de ligesom har af planer. Og der har jeg haft nogle gode samtaler frem og tilbage, og det har helt sikkert været en af de ting, som har fanget mig og min interesse. Og så synes jeg jo, at det er et sted, hvor der bliver gået til den, og det er et sted, hvor man gerne vil spille noget god fodbold. Så ja, det er helt sikkert en af de ting, som ligesom har tiltalt mig. Og dit CV tæller prominente ungdomsophold hos AGF, PSV, FCK og OB. Hvad er det for en spiller, vi skal få ind og se på banen? Jamen, det er helt sikkert en sulten spiller. Jeg er langt fra nået dertil, hvor jeg gerne vil være. Så det er en, der gerne vil opnå en masse. En forpligtende spiller. Jeg går på banen for at vinde, og det, jamen, det, er der ikke, det skal der ikke have nogen tvivl om. Så ja. Og du kommer selv ind på din forser. Du har både spillet venstreback og midtbane hos Skive. Hvor ser du dig selv bedst? Midtbane. Jeg skal ligge ind centralt, hvor jeg ligesom kan være med til at styre spillet. Og ligesom temperere det både verbalt og også spilmæssigt. Så det er klart, at jeg har spillet lidt forskelligt indtil nu, men jeg hører til en på midtbanen. Ja. Og hos dit ophold hos Skive, der har du mødt Kolding flere gange, både nede i anden division, men også her i NordicBet Ligaen. Hvad mener du kendetegner Kolding bedst? Jeg synes, det er et hold med en masse power. De vil frem over feltet. Men samtidig så synes jeg også, at det er et hold, der udviser, at de også gerne vil prøve at spille, og de ligesom har en plan, når de går på banen. Men helt sikkert det der med, at det er et hold med mange spillere, som gerne vil fremad, og det synes jeg er mega fedt. Jeg er stor fan af, at man helst gerne vil angribe, når man har bolden, og ikke står put for meget med den. Så ja. Og nu skal du ud her på træningsbanen i dag og møde gutterne for første gang. Hvor meget kribler det i benene og maven for den sags skyld? Det er klart, man er selvfølgelig lidt nervøs, og det er jeg også, når man er en ny dreng, så man skal selvfølgelig lige ud og vise sig frem. Men det plejer ikke at tage særlig lang tid. Jeg har det fint, og jeg glæder mig især til at møde mange af dem og komme på træningsbanen med dem. Så helt sikkert spændt og lidt nervøs, men det er noget, der stille og roligt fader væk. Ja, så jeg er klar. Morten Mølkær, Mathias Bonde, ny mand i Kolding. Hvor tilfreds er du med den signing? Jamen, den er vi rigtig glade for. Mathias er en meget energisk spiller, der vil give rigtig meget af sig selv, og vil være med til at skubbe vores træningsmiljø i yderligere et nyk. Og Mathias, han har både spillet venstreback og central midtbane fra Skive. Hvor forventer du at bruge ham mest? Jamen, vi forventer at bruge ham centralt i banen, hvor han skal være med til at tage næste skridt i sin udvikling, som han har gjort godt her hen over det seneste halvår, har været dygtig for Skive, men også være med til at gøre os som hold endnu bedre. Du selv inde på det, hvad de generelle forventninger for Mathias Bundes sæson og hans ophold her hos Kolding, hvad har du at til det? Jamen, første omgang skal han jo gøre alt, hvad der står i hans magt for at komme på holdet, og i anden omgang så forventer vi, at han fortsætter sin udvikling, som han har gjort rigtig godt den seneste periode. Nicky Simling, Mathias Bunde har i dag signet med Kolding. Hvad er tankerne med den her transfer? Mathias er en rigtig dygtig spiller, som har fremtiden foran sig. Han er en spiller, som har vist den seneste tid, at han har en opadgående kurve, og det forventer vi og håber på, at han kan fortsætte hos os. Og Mathias Bunde, han har også været en ombejlet herre. Hvad er det for et signal, det her sender, at Kolding kan gå ud og hente en spiller af den her kaliber? Jamen, det er klart, når der er en så dygtig en spiller, så er der også andre interesser omkring ham, og vi har været heldige at kunne snuppe Mathias foran andre, og det er vi selvfølgelig rigtig glade for. Mathias har udvist stor interesse og ønsker om at komme til Kolding, så at det kunne lykkes, er vi rigtig glade for, og vi forventer selvfølgelig at få en spiller, som også viser det på banen. Nu skal han så kæmpe sig til en startplads først. Men en spiller, som kommer til at give rigtig, rigtig meget til vores trup i det energiske og dynamiske spil.
Og du har tidligere været inde på det i signings af Ibsen og Tri, er det vigtigt, at Kolding henter spillere med en god fodboldopdragelse. Hvor meget har det spillet ind i forhold til Mathias Bundes fortid med blandt andet PSV på CV'et? Jamen, det er enormt vigtigt for vores træningsmiljø, at det kan rykke sig. Så har vi brug for spillere, som har været på de adresser, som har et rigtig godt setup omkring deres trup, både på ungdom, men også på førsteholdet. Og Mathias kommer, som du selv siger, fra klubber som PSV, FCK, OB og seneste Skive, som har nogle setups, som gør, at de har været vant til at træne meget og været vant til at kunne leve den her professionelle tilværelse. Og den vej, vi gerne vil gå, der har vi brug for nogen, som også kan med til at have prøvet det og kan skubbe det fremad.